Maleriet her viser Geisbrechts egne redskaber og hjælpemidler. Vi kan se, der er en malestok her, der er et bundt pensler, der er en beholder til at tørre oliefarven af penslerne, og der er et par små flasker, enten med noget fortynder i, eller et andet tilsætningsmiddel, som han har brugt til at gøre farven mere smidig eller nem at male med. Farverne, som vi kan se nede på paletten her, er blevet undersøgt, og der kan vi se, at det faktisk er de samme farver, som Geisbrecht brugte rent faktisk i sine billeder, og som vi har identificeret i flere af dem. I 1600-tallet der kunne man ikke købe sine farver færdiglavet. Man fremstillede dem selv i værkstedet af farvepulveret, dvs. Pigmentet og oliefarven. De malere, der som Geisbrecht arbejdede for kongen, de kunne imidlertid få nogle af deres materialer fra det, der hed farvekammeret. Og det har nok også været tilfældet for en af Geisbrechts forgængere i embedet, nemlig Carl van Mander, som vi ser i hans portræt af sig selv og familien.